I denne video vil jeg fortælle, hvordan man kan finde areal mellem to grafer i Inspire. Vi tager udgangspunkt i denne opgave, hvor vi får givet de to funktioner f og g, og vi får at vide, at de afgrænser en punktmængde i første kvadrant, og vi skal finde arealet af denne punktmængde. Jeg starter med at indtaste forskriften for de to funktioner. Så den første hedder minus x i anden plus 7x minus 3. Altså en parabel. Og den anden hedder x plus 2, altså en ret linje. Og vi kan se, at de to grafer, de afgrænser et område. Og vi finder arealet af det område ved først at højreklikke på den ene af graferne, og så siger vi undersøg grafer. Og så skal vi vælge den funktion, der hedder areal af område. Så spørger den efter, hvad den anden graf er, og det er jo den, der hedder F2 i vores tilfælde. Så klikker jeg på den. Så bliver der spurgt efter den nedre grænse, altså ved hvilken x-værdi begynder vores område, og det begynder der, hvor de to grafer skærer hinanden, så jeg klikker der, hvor den siger skæringspunkt. Og hvor slutter arealet hen? Ja, det slutter her, hvor de to grafer skærer hinanden igen, så der, hvor den siger skæringspunkt, klikker jeg igen. Og så får jeg altså at vide, at arealet, der er afgrænset de to grafer, er 10,7.